Det er jo ikke rock, Camilla. Du skal spille noget rock. Nå ja. Oh, nej, man skal have skoen af. Det er også rigtigt. Det er fordi, der er børnerock. Der er børnerock på fredag, og vi er ved at gøre klar. Hvor er I gode. I er da bare klar til børnerock på fredag. Lige smule.